Thank you.
Äpfel. Nee, fahr da hinten durch. Schau mal gerne. Hier, nein, hier, mein großer Äpfel da. Wie kann ich hinkommen? Ja, bist du da? Pass auf, eines Äpfel. Oh, eines. Oh, nein.
det vi kan gøre, det er, at vi kan tage den her fætter teske i. Ej, må jeg gøre det? Det må du gerne. Yeah. Jeg har engang så kan du skubbe alle sammen op foran. Hvor foran? Det her, det bliver hurtigt også. Der sidder en masse her om bagved. Gør der? Ja. Det kan jeg også lige tæt. Og så kan vi to, vi kan begynde at hive den her op igen. Skal vi gøre det? Mm. Thank you.
Thank you.